Mette og Johan, prøv at fortælle mig, hvad er det, vi ser her på videoen? Vi ser en ældre dame, som lider af angina pectoris, og det vil sige hjertekramper. Ja. Og jeg er så heldig, at jeg kender fru Hansen, Ja. inden jeg træder ind ad døren. Og det vil sige, at jeg har sat mig grundigt ind i, hvad fru Hansen hun fejler, altså sygdomsbilledet. Ja. Og det medvirker til, at jeg ikke sådan går i panik, når jeg kommer ind og ser, at hun er meget utryg, og derved kan handle rigtigt. Ja. Ja. Og jeg føler mig meget tryg på grund af den oplevelse, at det er en, jeg kender. Ja. Og det giver mig noget tryghed, for jeg ved, at hun har forstand på tingene. Ja. Så det gør mig virkelig tryg. Mette, nu kommer du ind og finder fru Hansen siddende her i stolen. Ja. Og du kan tydeligt se, at der er et eller andet galt. Hvad får det der umiddelbart til at tænke? Altså som nævnt, så ved jeg jo, at hun lider af hjertekramper og angina pectoris. Og tager det som udgangspunkt. Jeg spørger også ind til hende, hvordan hun har sovet om natten og sådan nogle ting. Ja. For ligesom at finde ud af, hvornår er det her anfald ligesom startet. Ja. Så jeg ved, at det ikke har varet alt for længe. Jeg prøver at fortælle, hvad er det, du kigger på hos fru Hansen, som får dig til at tænke med det samme? Her er noget galt. Jamen det er fordi, at hun er stakåndet, og hun ligger meget tilbagelænet i stolen. Og derfor forsøger jeg også at få hende frem for at skabe frie luftveje. I og med, at jeg kender hende. Jeg ved fra journalen, der står intet fra hverken nattevagten eller aftenvagten før. Så der er ikke noget, der indikerer, at det er noget, der har stået på længe. Nej. Nu er du selv inde på, at du har sat dig ind i fru Hansens journal, inden du ved, du kender hende, og du ved også, hvad hendes sygdomshistorik den er. Ja. Er det med til, at du ikke går i panik i situationen? Det er da helt afgørende for, at jeg ikke går i panik. Ja. Det vil jeg da sige. Altså, det er da bare super vigtigt at kende til borgerens sygdomsbillede, inden du træder ind ad døren. Ja. Hvis I nu lige ser på den video, hvad tænker I, hvad gik godt i videoen? Jeg tænker, at min tilgang til fru Hansen var afgørende for, at situationen ikke blev forværret, at tilstanden ikke blev forværret. Ja. Ja. Jeg tænker også sådan lidt, at dit valg af ord, og dit sprogvalg, gik også rigtig godt. Altså du satte dig ned på det niveau og det sprog, hverdagssprog, som fru Hansen kunne forstå. Du gav ikke nogen fagudtryk ind over, og kom der ikke ind over. Det tænker jeg, at kommunikationsdelen var rigtig god med. Ja, og jeg vil godt lige sige noget med hensyn til, at hun sætter sig over for mig, tager mig i hånden, beder mig om at fokusere på hendes ansigt. Det gør, at jeg kommer lidt væk fra den angst, jeg har. Og hun spørger ind til det, og roligt, og fortæller mig, at medicinen nok skal få en virkning, for det er en god medicin. Så jeg føler mig så tryg i hendes hænder. Så det, at du får information, det gør, at du føler dig mere rolig? Ja, fordi jeg har jo prøvet det før, og proceduren, den er jeg helt tryg ved, at Mette kan, og det er rigtig dejligt. Inden Mette, hun gør noget ved dig for at afhjælpe din situation, så fortæller hun hele tiden, hvad det er, hun vil gå i gang med. Så du er forberedt. Der kommer ikke noget pludseligt. Jeg føler ikke, hun går fra mig. Nej. Jeg ved hele tiden, hvor hun går hen og hvad hun skal, og det giver mig stor tryghed. Er der noget, I tænker, eller du tænker med det, som går knap så godt her i det her scenarie? Nej, det er der faktisk ikke. Det behøver der ikke være, men det kan godt være, at du tænker med en handling, eller et eller andet sagt. Altså der er måske bare en enkelt ting, hvis jeg sådan skal se lidt kritisk på, at jeg siger til fru Hansen, at jeg ved, at hun har noget PN-medicin. Og der er jeg jo nødt til at sikre mig, at fru Hansen ved, hvad PN-medicin det er. Altså det er medicin efter behov. Så det tænker jeg måske, jeg kunne have sagt på en mere pædagogisk måde måske. Ja, eller dagligdags måde. Så skiftede fagudtrykket ud med en dagligdags tale. Okay. Hvis vi nu flytter den her problematik ud i praksis, hvis du stod i den her situation i praksis, hvordan vil du så handle? Vil du handle ligesom vi har set her? Er der nogle andre ting, du vil gøre i praksis? Er der noget, du vil være opmærksom på derude? Men jeg tænker egentlig ikke, at jeg vil gøre det ret meget anderledes. Og det begrunder jeg med, at altså vigtigheden i, at du kender borgeren. At du har sat dig ind
i sygdomsbilledet, og hvilken borger du skal ind til, inden du træder ind ad døren. Ja. Det er afgørende for din handling. Ja. Når du gik i gang med at berolige borgeren, du finder den PN eller behovsmedicin, borgeren havde brug for, og du har øjenkontakt med borgeren hele tiden, og så går du også i gang med at måle blodtryk og puls til sidst. Du har en hel masse kompetencer her i spil. Savnede du i situationen viden eller kompetencer? Var der noget, du godt kunne have brugt, tænker du her bagefter? Nej, det var det faktisk ikke. Kommunikativt? Jeg synes fru Hansen var fuldstændig med i, hvad der foregik. Ja. Og det har jeg haft stor fokus på, ja. at hun er med. Ja. Ja. Jeg tænker også, at hun skriver det i kurer, ja. som ligesom andre kan få oplysning om, og i næste vagt kan man ligesom holde øje med fru Hansen. Ja. Altså det med tværfagligt og lige give en briefing om, at vi har haft den og den her situation, det synes jeg er meget vigtigt, og der skriver du også det ind i kurer, og så ligesom se til fru Hansen senere på dagen, for at se, er alt godt, og virker medicinen, som den skal. Men det er mærke til, at under hele scenariet, der har du en god øjenkontakt med fru Hansen, plus du bruger meget berøring. Kan du lige prøve at fortælle lidt om det? Jamen, jeg synes jo, det er super vigtigt i sådan nogle situationer at skabe ro og prøve at aflede med noget sansestimuli. Ja. Og jeg kan også se, at det virker, fordi vi har allerede en god relation. Ja. Så det er egentlig derfor, at jeg er bevidst at prøve at aflede med lidt... Simpelthen for at skabe ro hos fru Hansen. Skabe ro, ja. Vil du have gjort noget anderledes, hvis du nu har stået i praksis? Nej. Hvad tager du nu med dig fra? Fordi det her, det er jo, i virkeligheden er det her jo en øvelse på, hvad man kunne stå i praksis. Ja. Tager du noget med dig fra det her scenarie ud i praksis? Nu kan jeg godt høre på dig, at du synes egentlig selv, at det her det lykkes ret godt. Det er jeg enig i. Men hvad kan du tage med dig så fra scenariet ud i praksis? Altså jeg kan i hvert fald præge mine kommende kollegaer til at prøve at sætte sig ind i journalen. Hvad er det for nogle borgere, vi skal ud til? Ja. Fordi i dag går det jo meget stærkt. Ja. Så det vil jeg godt slå et slag for. Ja. Ja. Tænker du andet? Nu tænker jeg lidt, nu vil jeg gerne have til at fortælle lidt om din tilgang, som jeg synes, den lykkes faktisk rigtig godt. Altså det her med, at du har øjenkontakt, du er i øjenhøjde med fru Hansen, og du sørger for at berolige hende med berøring. Er det din stil, han har sagt? Vil du tage det med dig? Det er min stil, ja. Fordi at jeg har empati, som jeg også synes er vigtigt i vores arbejde. Ja. Men det har jeg, og jeg kan jo se, at det virker. Ja. Men jeg tænker, det er også en af de ting, som vi lærte i den her. Altså nu kender Mette borgeren her, men at vi kan tage det med os. Jamen hvis vi nu kommer ind til en ukendt borger, altså som Mette også siger, altså, jamen, have nu forberedt dig på, hvad er det for en type borger, du kommer ind til, fordi du kan faktisk ikke vide, om du har en, som har problemer med hjertet, når du kommer ind, eller det bare er en kendt symptom. Men hvis du kommer ind til sådan en, vær nu forberedt på, hvad du kommer ind til, vær nærværende, når du kommer ind, uanset om du kender borgeren eller ej, få dig præsenteret, få skabt den der lille relation, når du træder ind ad døren. Fordi det er jo der, vi gør en forskel for det arbejde, vi skal i gang med over for borgeren. Ja. Og jeg vil også sige, at man lærer at mærke. Det er ikke alle, du kan holde i hånden og komme så tæt på. Det synes jeg tydeligt, man mærker. Men jeg vil sige, nu var jeg i en anden situation, end hvor jeg også plejer at være med empati. Det var, at det skaber noget personlighed. Det skaber, at Mette, hun er der for mig. Ja. Og den tryghed, den er virkelig stor. Så det er noget, jeg vil tage med mig. Ja. Altså, men jeg mærker altid efter. Og her var det jo en situation, hvor vi var kendt for hinanden. Ikke? Det gør meget. Ja. Er man ikke det, så er man nødt til at mærke lidt med listesko empati, hvor meget man kan holde dem i hånden eller røre ved dem. Ja. Helt sikkert, man er simpelthen forpligtet til at have situationsfornemmelse. Det er man sige, ikke? Ja, det er man. Men i hvert fald så
kendskabet, det er alfa og omega, og det hjælper en til at skabe et godt overblik. Ja, godt. Tak skal I have. Selv tak.